Tak for i dag. Det har været et privilegium at være sammen med dig. I ved, det der er mange, der står og venter på nu, det er, at vi skal synge internationalt eller sådan et eller andet. Sådan så vi kan sige, synes at de kan gå ud og sige, at vi er et levn fra fortiden og meget af. Så det gør vi ikke. Vi vil i stedet for lære de hunde, at dem, der har lært deres børn at stave, nemlig Halvdan Rasmussen, som bor op lige ved siden af mig 8 kilometer, eller boede op ved siden af mig 8 kilometer fra Helsingør, den gamle røde værkby der, rent faktisk indså det her på et meget, meget tidligt tidspunkt, og derfor skrev den tredje største arbejdersang, vi nogensinde har haft. Kun den, der er sig selv bevidst, kan ændre denne ulvetid. Der findes ingen ønskepind, som kan erstatte kamp og strid. Det eneste vi har i dag, at sætte op mod magt og vold, er styrken, som udspringer af de svage, stærke sammenhold. Alene er du kun en bryg i større magters rænkespil, men samlet er vi stadigvæk den største enhed, der er til. En kæde smides ned for ned, og hele kædens kraft beror på din og min samhørighed med mennesker på denne jord. Til drømmen om et tomt forbrug, men de skal aldrig finde os som slaver ved et adelsro. Læg hånden i min hånd og mærk, at slaveriet er forbi. Magten trods gør kæden stærk, og slip din bunde kræfter fri. Ja, læg hånden i min hånd og mærk, at slaveriet er forbi. Byd magten trods gør kæden stærk, og slip de bunde kræfter fri. Godt sunget, kammerat. Godt sunget. Vi har en hilsen til jer fra alle de tillidsmænd rundt omkring i hele landet, der ikke kunne være i dag. Det tager 1 minut og 40 sekunder, så vi skulle lige kunne klare det. Vi tillod os at betragte sidste bifald som et ekstra nummer.
perspektiv. Du har svoret dit i en skål ved dit arbejderliv. Tak for det, kammerat. Tak for alt det du gav. Tak fordi du konstant er i fart. Tusind tak for i dag. Var der noget vi glemte? Kun de færreste kan sige det klart og enkelt. Tak til vidensmænd. Var der noget vi glemte? Kun de færreste kan sige det klart og enkelt. Tak til